hun har også en pony, sådan lidt samme bygning. Den var så bare sådan, ja, hvad hedder det, dunfarvet. Altså, den var så lidt mere guldfarvet, så var så jeg sølv. Så havde den alt muligt guldudstyr på mig, og sølvudstyr på så. Ja, altså. Hvis det er, så må du gerne ikke lære en masse øvelser, for du lyder jo bare som en hvad er det, du gerne vil sige, Ebbe? Jeg skulle lige til at sige. Og det jeg prøver at se, om du kan sidde ned på hende. Den har et utroligt nemt at sidde ned på. Ja. Der. Og det er nogle gange lidt ulækkert, fordi jeg er så nem at sidde på, så man godt kan sidde og få lidt søvn. Det er så også et stort for mig, når jeg kommer på hende her op til gæsten, at den er sådan en stod på. At når man kommer op til en gæstemøde, så tog det nok så mange måneder tid, at jeg er sidde på hende. Det er, hvis du laver den til højre. Nej, du skal lave den til venstre. Ja, nu. Ja. Unger, nu skal I lige væk, fordi nu skal så til at rydde. Ja, men det har hun vel også godt mig, for det der med afstand, det er ikke mig. Det er lidt af det. Ja, der var også. Der var mere. Altså, jeg er ikke på anden måde, det har været noget fuld, man skal 2 gange, og det har været sådan, altså, det har han selv klaret. Så ikke. Og mere kigger på det. Skal jeg prøve at sætte det lidt op? Ja. Så er det med det hele springskab. Den her kommer ud fra den. Den har aldrig rigtig været overvægt. Hanna. Så bare skridt hende af nu, Hanna. Hanna, er det sjovt? Hanna, er det sjovt? Hanna, jeg spørger noget. Er det sjovt? Okay, jeg tror, vi ikke kan få den hest ned. Ja. Men det er også den der på formålet. Det er lidt forskelligt. Og jeg har nu godt. Det er lige forkert galop. Han er bare på, han er taget ned traven, og så skridt hende af, ikke også? Så klap hende lige, hun har været rigtig dygtig.